til Trommebyg. Janne, Takanaj og jeg, vi har leget med trommer. Trommerne her i baggrunden, den der er færdig, og som hænger her i kåbe til tørre. Og her, der er det den, jeg er i gang med, som jeg regner med, at jeg skal være færdig i morgen. Jeg mærker trommens energi og den værdi, der ligger i trommen. For hver gang, at jeg laver trommer, så taler det til mig i det hele taget, når jeg laver værktøj. Så kommer der magiske beskeder. Og dengang, at jeg skulle vælge, hvor på dyret jeg skulle ligesom tage skindet til den her tromme, så insisterede